Velkommen til Videnscenterets instruktionsfilm. I dag tager vi lige et kig nærmere på det her kugletæppe, Need Me fra Protac, som jo egentlig er lavet som sådan et tæppe, man lægger sig over, når man ligger i lænestolen. Og den kan bruges til målgrupper, altså som ADHD, autisme, demensområdet, hjerneskade eventuelt. Man ligger derover i lårene på en, når man sidder i en stol, så er det med til at sådan aktivere taktilsansen og grounde folk, og sådan være med til at skabe det der lower arousal. Der er sådan, man kan sætte hænderne i her, og så kan man jo eventuelt lægge noget ned i lommen her, så man kan ligge og dimse lidt med, så der også kan være lidt behageligt. Der er også en spænde, som man kan tage rundt om maven. Der er selvfølgelig også en lynlås, så man kan tage betrækket af vask i forhold til det hygiejniske. Så det er egentlig Need Me. Jeg tænker, at I kan jo prøve at reflektere nu over, om det er noget, I vil synes var rart, eller har I mødt en borger, en caseperson, som virkelig vil have godt af sådan et produkt her. Hvad kan der udvikles på? Er der noget, der skulle gøre anderledes ved produktet? Skulle man forlænge det lidt? Eller? Det kan I tænke over nu.